Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så har jeg simpelthen fået besøg her i studiet af fire sangerinder, der er klar til at få englene til at synge i Vor Frue Kirke i aften kl. 19.30. Jeg har fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen til Anna, Anna, Emma og Lotta. Godmorgen og velkommen til Kongero. Tak. Og lige inden vi taler videre om, hvad det er, man kan opleve i aften med Frue Kirke, så synes jeg altså lige, vi skal høre lidt af jeres materiale, som det lyder, når man hører det. Ja. Og som man kan mærke og høre her, så er det jo med nogle flotte, kraftige stemmer. Kan du ikke starte med at fortælle også, hvad er det, Kongero står for? Altså, hvad er I for et ensemble? Vi kalder vår musik for folkkapella, så at den er baseret i svensk og nordisk traditionsmusik, a cappella, og vi gør någonting modernt med det. Vår idé er at om man er en del av traditionen så måste man ge en del av sig själv. Och eftersom vi lever nu så blir det automatiskt nutida. Men I er jo rundt omkring i hele verden og optræder er meget, meget populære. Når man ser jeres liste over, I skal spille, så er det jo altså på hele kloden. Hvad tror I, det er, der gør, at folk efterspørger så meget? Altså, hvad er det, den stil kan? Hvorfor er det populært? Jeg tror, at stemmen överlag är talar till människor. Men sen så tror jag att vi är exotiska nog utanför Norden, men och inom Norden så är vi bekanta nog på något vis. Det känns så det fungerar på de flesta ställen. Så hvad den argentinske tango er for nogen, det er vores tradition for andre steder i verden. Altså det man ser det som noget nærmest eksotisk. Ja. Absolut. Og så siger du det der med, at det måske også er nemmere at forholde sig til en menneskestemme, en menneskeryst, end til en saxofon for eksempel. Ja, for mange mennesker er det jo så. Alle mennesker har jo en røst. Så det tror jeg. Og lige med skal vi tale lidt mere om materialet, fordi det er altså både helt gamle sange, og så også nye, og så også nogle af de ældre sange, som måske ikke er helt tidssvarende, som lige bliver rettet til. Det er aften kl. 19.30, du kan opleve Kongero i Vor Frue Kirke, og vi taler videre her om bordet, og så er der også en smagsprøve på, hvad de kan lidt senere. Men inden der er det her den seneste fra Bieber. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Kongero, der kan opleves i aften kl. 19.30 i Vor Frue Kirke. Og jeg skal erkende, at da jeres arrangør, jeg koncerten, ringede og fortalte mig om det her, så sagde hun, har du ikke lyst til at få fire engle i studiet? Det er jo altså svært at takke nej til. Her til morgen er det Kongero, det er Anna og Anna og Emma og Lotta. Og en af de ting, jeg godt tænker mig at tale om, det er jeres materiale, fordi det er jo sådan en blanding af altså, ting, I selv har skrevet, noget nyere, men så også noget meget gammelt materiale. Hvordan vælger I egentlig, hvad det er, I skal optræde med? Jeg tror, vi vælger tekster og material, som taler til os, og som vi kan relatera til. For det er jo, även om det er traditionsmaterial, og det kan være jättegamla låtar, så måste ju vi, när vi uppträder och när vi sjunger dem, vi måste ju kunna uttrycka det handlar om. Och då väljer vi nog också bort låtar som vi inte kan stå för, där det är väldigt konstiga könsroller eller bara, det är bara inte okej. Det finns ju sådana texter liksom, så de får gå bort. Och så behåller vi det som vi tycker att vi kan stå för och representera idag. Men så er der jo også nogle af de gamle tekster, som er sådan helt universelle, altså spørgsmål om kærlighed, om immigration og sådan noget, som de gælder vel lige så godt i dag, som da de blev skrevet oprindende? Absolut, de er jo jätterelevanta, og då blir det næsten endnu starkare, når man kan känna at en låt har existerat i 200-300 år, og den er lika relevant i dag som tidigare. Det er en ganska häftig känsla. Faktisk. Men hvordan føles det? Fordi der er jo altid noget fortolkning, altså når man præsenterer andre menneskers tanker. Gør man så sådan nogle tanker omkring, hvordan skal man fortolke en ældre sang kontra en ny sang? Altså er det forskellige værktøjer, man bruger? Ja, men absolut. For at kunne forstå en ældre sång eller låt eller text så måste man ju ha lite kunskap om hur det var på den tiden och varför den skrevs på det sättet. Så det kan man ju ha med sig liksom i tanken. Sen kan man ju fortfarande välja att tolka den utifrån ett synsätt idag. Eller utifrån ett historiskt perspektiv. Så det kan man ju välja. När man ska uppleva jer i aften, vad är det som man især ska glädja sig till? Alltså vad är det själv i er stolta av vid jeres koncert när ni uppträder? Sväng.
Det svänger. Yeah. Det svänger när vi sjunger. Groove. Det är det som de flesta blir mest förvånade över, att det inte bara är ängla likt utan att det också svänger ofta. Det är svängiga änglar. Men det kan ju sagtens komma påstå. Så bliver vi jo nødt til at have et bevis på det. Og det har I faktisk lovet at komme med lige om et øjeblik, inden da, at det er en musikalsk familie her, det er nemlig The Corrs. Sydfyns bedste morgenmusik i selskab med The Corrs. Her var The Right Way. Jeg kan da godt afsløre her i studiet, der er også blevet sunget lidt med på sangen. Det var musik, der faldt i god jord. Jeg har besøg af fire englestemmer. Det er Kongero, som kan opleves i aften. Det er i Vor Frue, og det er jo altså et travlt ensemble, der er rundt i hele verden og synge. En af sangerne, nemlig Emma, du har faktisk boet her det sydfynske i... Jeg ved, du har haft adresser i 3,5 år, men hvis man måler den tid, du har været, fordi I altid er på turné, så er det måske et par måneder. Ja, det tror jeg. Jeg er ikke mye hjemme. Og en af grundene, fortalte du her, mens der er korssanger til, at du havnede, det er jo også fordi, der er så meget musik på Sydfyn, ikke? Ja, det er en fantastisk kulturby, skulle jeg sige. Det er absolut. Og det er altså i aften kl. 19.30, der er mulighed for at opleve jer. Det er i Vor Frue. Det koster 80 kroner at komme ind, og man skal ikke bestille på forhånd. Man kan bare købe billetterne i døren. Yes. Hvor lang er sådan en koncert? Hvad skal man forvente? Time. En times tid? Ja. Mm. Det er altså i Vor Frue, men I har jo lovet at give os en smagsprøve på, hvad det er, I har. Så jeg tænkte på, hvis I bare gør jer klar, så take it away. Ja. Hulda flicka, tro mina ord, tro att jag dig aldrig sviker. Ingen finns på denna jord som så klok är här och visar. Aldrig skall jag narra dig, narra dig, narra dig. Endast du vill älska mig. Aldrig skall jag narra dig, narra dig, narra dig. Endast du vill älska mig. Janta deja de la de do, la de de la do, la de de do. Janta deja la de la de do, la de de la do, la de de do. Janta deja ta la de la de do, de la de do, la de la de do. La de deja de la de do, janta deja ta la de la de do, la de la de do, la de la de do. La de deja de la de Wow, tak for sangen. Kongero, det er i aften i Vor Frue kl. 19.30. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.